Mange børn kan ikke styre deres blære eller deres tarm. I en klasse er der måske 2 eller 3. De tisser eller har afføring i bukserne eller i sengen på pinlige tidspunkter. Flere end 50.000 danske børn lider af inkontinens. Nej, ikke igen. Hver 10. pige eller dreng kan ikke styre sin blære. De mærker intet, før det er for sent. Pokkers. Hvorfor kan jeg ikke holde mig ligesom de andre? Det er pinligt. Pinligt. Nej, ikke igen. Hvad er der gjort forkert? Jeg føler mig som verdens dårligste mor her. Du er ikke en dårlig mor. Inkontinens er en sygdom, der kan helbredes. Men fordomme og uhumske skoletoiletter kan gøre skolegården til et helvede på jord for børn med inkontinens. Er det en psykisk lidelse, det her? Nej, det er en myte af inkontinens skyldes psykiske problemer. Årsagen er i langt de fleste tilfælde fysisk. Ring til Kontinensforeningen på 70 20 08 70 og få den rådgivning og information, der kan ændre dit og dit barns liv.